Niklas Larsen, lige umiddelbart en 8. plads til dig i Omnium. Hvordan er du tilfreds med det? Jeg er meget tilfreds med, at jeg nåede op og blev 8. Så gik ikke særlig godt inden det. Og ja, det var lidt ærgerligt. Jeg er lidt træt af det, lidt ærgerlig over det efter. Selvfølgelig skal man også tage i mente den optakt, jeg har haft op til det, og været skadet i lang tid, og jeg har ikke kunne træne helt optimalt og sådan noget, men det er sgu ærgerligt, når det går så godt til sidst, at det ikke var lidt bedre inden, men ja, det var sådan, det var. Jeg er glad for, at jeg kunne komme tilbage igen og vise, at der stadig var lidt i tanken. Nu er der lang tid til det næste løb, og ja, så er det ret lige at vise, at der stadig er lidt. Det går meget godt i scratch-løbet og det sidste pointløb her. Er det også sådan, du ser det, og så handler du lidt på de to i midten? Er det også sådan, du ser det? Ja, så det går meget godt i scratch. Jeg rammer lidt ved siden af og får ikke sådan den helt optimale male spurt der, går lidt for tidligt frem, men det var egentlig sådan meget godt, sådan at sådan hvis man tager sådan det tekniske med i det, eller sådan taktikken med i det, så tempoløbet er rigtig super stærkt for ingenting ud af det, og ikke så fedt, og var lidt skuffelse, og udskilling, der havde jeg ikke det, der skulle til. Jeg synes, jeg prøver sådan at køre meget godt i den der positionskamp, ryger noget bag, og kan ikke komme frem igen, og så prøvede vi lidt den taktik med, at nu skulle jeg bare have nogle omgange, og skulle fandme vise, at jeg godt kunne noget stadig og komme tilbage, så det var super fedt at slutte af. Sådan. Den her Omnium-disciplin, er det en, du satser på her frem mod OL om halvandet år? Ja, jeg satser super meget på det, og jeg tror også, jeg kan meget mere, end jeg viser i dag, at det kan blive 8'er med den optakt og sådan ting. Altså, det synes jeg, det er stadig meget lovende. Altså, nu har vi jo også en mand, Lasse, som har både fået OL-guld og OL-bronze, så der skal meget til nu, men jeg tror selv på det, og jeg går efter at blive meget stærkere end det, jeg viser i dag. Så ja, det er noget, jeg kæmper for. Nu er du så færdig her ved VM i Polen. Hvad byder fremtiden på for dig? fremtiden den betyder lige på noget pause. Nu har vi sådan lige prøvet at ramme formen lidt op, ikke? Og det har været sådan hårdt for kroppen. Så tror jeg, det er meget godt med mine skader i mente lige, at jeg tager det lidt med ro. Så hele kroppen lige kan komme ovenpå igen, og så skal jeg egentlig bygge stille og roligt op mod landevejssæsonen, hvor jeg forhåbentlig også kan køre godt ligesom det gik sidste år, så det er det næste. Tak skal du have.